Hej alle sammen. Jeg er blevet bedt om at fortælle, hvordan jeg reducerer den tid, jeg bruger på at rette. Jeg gør det ganske enkelt ved, at når eleverne har afleveret en opgave, så retter jeg den. Det tager den tid, det normalt tager. Og så beder jeg dem om at genaflevere den til næste aflevering. Det vil sige, at de skal så sidde og arbejde med de rettelser, jeg har givet dem. Den samme opgave får jeg så tilbage anden gang, og der vil den være rettet så meget igennem fra elevens side, at der ikke er særlig meget for mig at lave. Og derfor bliver rettetiden anden runde ret kort. Det er der ikke noget nyt og revolutionerende i. Jeg bruger så Google Docs til det, og det ser sådan her ud, hvis jeg ellers kan finde ud af at skifte over til det. Her har vi en elev, der har lavet sin aflevering. Den er blevet skrevet ind i hendes personlige Google-dokument, som kun og jeg har adgang til, og som hun afleverer alle sine afleveringer i. Og nu kan jeg så sidde og bruge den tid, det normalt tager på at rette. Det er at lave en markering her. Det var ikke det rigtige ord, men her måske. Der er noget med ordstilling ved todelt verballed. Jeg kan lave en henvisning på til paragraf 108, 2a. Så kan hun kigge der i grammatikken, hvad det er, der er galt, og hvordan det skulle have set ud, og så kan hun rette det. Eller det kan være en mere simpel ting som begyndelsesbogstav, som måske skal rettes, eller det kan være, ja, men det kan jo være, hvad man har lyst til at fokusere på i den her aflevering. Så kommer det til at se sådan her ud. Nu har jeg taget en anden elev, så tager vi lige det her væk for fokus skyld. Men den er så rettet igennem af mig. Eleven har fået den tilbage, og så kan jeg gå ind og se nu, om hun har arbejdet med den siden da. Og alle de felter, der er blå her, der kan jeg se, der har hun været inde og arbejdet med det. Så det ser jo fornuftigt ud. Jeg kan for det første se, at hun har været inde og arbejde. Og jeg kan så også give mig til at se på, om de ting, hun har lavet, er fornuftige. Og hvis jeg kan se, at den er rettet nu til det rigtige, så lukker vi den væk. Den her, der er stadigvæk noget at arbejde med her. Den er rigtig nu. Det her, det er rigtigt. Det tager jo ikke lang tid for mig at rette det her igennem. Så fjerner jeg bare alle de ting, som ikke er relevante længere. Og det går hurtigt at rette. Den her måde at rette på giver mig også mulighed for at smide et link ind, hvis der nu er en problemstilling, som mange elever sidder med. Så kan jeg lave et hurtigt klip på YouTube, vise dem, hvordan det skulle have været, med ordstilling i en tysk ledsætning for eksempel. Nu går det lidt langsomt her, fordi der er lyd på, der bliver forklaret i baggrunden i mellemtiden. Men så er der i løbet af 26 sekunder forklaret, hvordan ordstillingen i en tysk ledsætning skulle have set ud. Og så kan hun vende tilbage og rette videre i sin aflevering. En anden god ting ved den her måde at rette på, det er, at man ude i de her felter kan komme i dialog med eleven, hvis der er. Nu har vi en elev her. Han forstod ikke den her rettelse, så han har skrevet, jeg forstår ikke den rettelse, har valgt det og det, og hvorfor, hvad skulle det ellers være? Og så kan vi sidde og snakke om en bestemt ting. Og på den måde kan det godt blive meget individuelt, hvad de forskellige elever kommer til at sidde og arbejde med hver anden gang i deres genaflevering. Så det giver også en fordel på den her måde. Det er der selvfølgelig også mulighed for i alle andre formater end lige Google Docs. Men i Google dokumenter, der giver det en god overskuelighed, og man har plads til at skrive meget til hver enkelt rettelse, hvis der er et eller andet, man vil have, at eleven skal fokusere på.